En ung kvinde løber hen ad hovedgaden i en landsby i Himmerland. Hun har netop slået sin mand ihjel, mens han lå og sov. Til dommeren, fordi jeg tænkte, om det kan de hurtigt nå at lave om og sådan noget der, ikke også? Det vidste jeg jo ikke, hvordan systemet var. 6 år til en, de slår en ihjel. Det er som om at så sige, værsgo, du kan igen. De døgn, jeg sad her. Det er nok noget af de værste døgn i hele mit liv, jeg har været igennem her. Politiets mistanke og opholdet i arresten tager hårdt på Olga Rasmussen, og hun skriver flere breve hjem til sin mand og børnene. Om hvordan hun forestillede sig det her, og blev anklaget for noget, man ikke har gjort, og hun var ikke noget værd. Og det slog mig rigtig, rigtig hårdt. Også tit sætter bare tårerne rent, når man sidder og læser dem. Fordi det er ikke en virkelighed. Hej skat. Jeg er kommet på stesolid og sovepiller. For jeg ved ikke, hvor meget mere jeg kan klare. Jeg trænger sådan til, at du holder om mig. Bare husk at holde fat i lyset i den dumme film, som kører nu. Håber, den slutter godt. Men det gør den, skat. Det ved jeg. Selvom alt er sort nu. Jeg fatter ikke, at det her kan ske i lille Danmark. Det er et helvede, at jeg ikke kan se lys forude. Knus og kram til dig og Sascha og Birgitte. Og det er, når man læser den og er magtesløs, så går det ondt. Ja. Kalder Blåvand Radio. Vi har et spøgelseskib. 18. august 1993 finder nogle danske fiskere et mennesketomt skib på Nordsøen. Skibet gemmer på en blodig historie. Der er sager, som bliver ved med at nage. Nogen bliver aldrig opklaret. Andre nager længe efter, at retten har talt. Sagen om hændelserne på coasteren MS Bærbel er sådan en. 5 sømænd blev slået ihjel. Den eneste overlevende, russeren Andrei Lapin, indrømmede at have slået 2 af besætningsmedlemmerne ihjel. Alligevel kunne han forlade retten som en fri mand. Det her, det er en af jurens klassikere. Den er bare lidt mere raffineret, den her sag. For at lede efter Andrei Lapin. Den eneste overlevende sømand fra MS Bærbel. Han er uddannet officer i den russiske flåde. Hans straffeattest var ren, og han havde kun været ombord på Bærbel i en uge, da han blev hovedperson i en af de mest blodige sager i dansk retshistorie. 5 sømænd blev dræbt med knivstik og øksehug. Ligene blev kastet over bord, og der var forsøgt sat ild på skibet. Lapin blev fundet i en redningsflåde, og med sig havde han alle skibets penge. Han forklarede, at 2 af besætningsmedlemmerne havde begået mytteri, og at han havde dræbt de 2 i selvforsvar. En forklaring, politiet havde svært ved at tro på. Vi mistænker ham for drab på den øvrige del af besætningen. Der er kun én, der kender den fulde sandhed. Vi håber at finde ham her i Kaliningrad i Rusland, for at høre hans version af sagen.
Kriminalinspektør Børge Bogø stod i spidsen for efterforskningen i sagen om drabene ombord på MS Berbel. Her i arkivet under Politigården i Esbjerg ligger sagens mange akter. Og det er formentlig, men nok ikke en sag, vi får lignende art nogensinde, hvor vi oplever en sag med mytteri. Det er en sag, hvor den endelige dom slet ikke... ...minder og også, der vækker tanker. De danske kriminalbetjente havde en fornemmelse af, at de kunne være tæt på en tilståelse fra russeren. Så det kan godt nage den erfarne kriminalchef, at den fulde sandhed, måske, aldrig er kommet for dagens lys. Vi mener slet ikke, at forklaringen holder i forhold til det iagttagelse. MS Berbel var ejet af et tysk rederi, og derfor anmoder Justitsministeriet i Niedersachsen om at få Lapin udleveret til retsforfølgelse. Børge Bogø må altså slippe sagen og overlevere den til tysk politi. I Tyskland får André Lapin, det der i tysk presse blev kaldt for et dream team af forsvarer. Tre unge og ambitiøse advokater. Ja, hvor man kunne gucken, ne? Der alte Lapin hier noch.